Jeg hedder Emilie Hellerup, og jeg læser arkitektur og design på Aalborg Universitet. Mit navn er Katarina Bramsen Bull, og jeg går på bæredygtighedslinjen på Arkitektskolen Aarhus. Jeg hedder Sara Brixen, og jeg læser design for mennesker på Designskolen Kolding. Mit navn er Aske E. Thorn, og jeg læser arkitektur og design på Aalborg Universitet. Jeg glæder mig til at arbejde med bæredygtighed og se, hvordan ens design bliver til virkelighed og reelt påvirker byer og mennesker. Jeg glæder mig til at komme ud og designe byer for mennesker. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og bruge noget af alt det, jeg har lært omkring brugerinddragelse og designprocesser generelt. Det bliver mega fedt. Når jeg bliver færdig med at læse, så glæder jeg mig til at komme ud og arbejde med værdiskabelsen i arkitektur og hvordan man forener tekniske parametre med æstetiske parametre. På den måde skabe værdi for brugeren, bygherren og det samfund, bygningen er bygget i.